Hej til YouTube. I dag vil jeg gerne have nogen af med i mig og Minilendes Elite Clan inde på PlayStation Network eller over MV3. Vi er kun level 1, men vi regner med, når der kommer nogle flere med, så vil vi have vores clan til stige level. Vi vil lægge YouTube-video ud med klanen her, og lige nu der hedder den Elite Gamers Gaming. Hvor i'et det er udråbstegn. Det bliver et link i description til den her side her. Ja. Måden I kommer ind på, det er, I går herned, trykker clan feed, poster comment. I skriver for eksempel, hej, jeg vil gerne join jeres clan. Og så poster I den, som nu. Så inviterer jeg jer, og når jeg har inviteret jer, så går jeg ind under karriere, eller karriere, jeg ved ikke lige hvordan jeg udtaler det. Så kommer herned, så den skal op på Elite Summary, så går jeg herned, så kan I se at jeg har fået en invite, og når jeg har fået en invite, så skal I bare sige ja, og så er I med i klanen. Super, håber I vil join. Only for DK.